Det er omkring et tårn efter med Paris. Ja, det er ikke et godsetårn, det er Eiffeltårn. Det er film. Men i hvert fald, bagsiden af den der I Remember You, den kunne vi godt lide. Den hedder I Listen to My Heart. Den lavede vi så på plade og havde stor succes i Danmark med den. Så kom der Sputniks og stjal den fra os og fik faktisk en international succes med den. Det var aldrig tænkt. Her kommer en melodi, der hedder I Listen to My Heart. Flot, I kommer ud der. Det er med livet som indsats. Kina ligger sig nede på et øjeblik. Det er faktisk ikke så dårligt. Nå. Ja, ja. Some people like to rock, people like to roll, moving and grooving, gonna satisfy my soul. Well, don't hold me in.
Passer sgu meget godt til vejret. Med Thor Heyerdahl. Det var ikke rart. Det var kun tiki. Det var kun tiki. Den kommer her. Det er Niels Werner, der vil fremføre den. Et meget indviklet guitarnummer. Læg mærke til, ikke på noget tidspunkt forlader hans fingre og hånd. Nej. Men det var virkelig den anden side af pladen, der skulle have været hittet. Men det bliver altså takket være Radio Mercur, How Wonderful. I skal ikke snøse på den anden side. Holder vi meget af selv. Den hedder My Heart and I. Det er ikke mine, det er mine. We are in love with you, my heart and I. And we are always true. My heart and I, when in my far away, 8 miles it's good, but it's a lonely day when you are near. Maybe that love is blind when passion rules.
1961. Vores allerførste pladespiller. Det passer ikke helt. Faktisk spillede vi. Vi skulle i studio indspille vores egen plade. Og så sagde de, kan ikke lige lave den her først. Og det var en musikbaggrund, vi skulle lave. Kan I huske den gamle melodi? Encore. Der var et genialt par, to drenge, der sang den. Den kom selvfølgelig til, at jeg vil banke på døren. Og de hed to gange Søren. Siden har vi aldrig hørt noget til. Men det er altså det allerførste, vi leder for dem, der samler den slags ting. Vores inspirationskilder dengang, det har vi aldrig lagt skjul på, var selvfølgelig Shadows. Vi fik et chok, da vi så den første gang i 1962. Hvor de stod der med en guitar, og de dansede, lavede dansetrin, og de havde echo på guitaren osv. Det skulle vi kopiere, og vi synes, det var geniale, de har fundet på det. Det havde de bare slet ikke. De er også stjålet. Der var en gruppe i Amerika, som havde opfundet af det der, som hedder The Ventures. Og jeg synes, vi skylder dem en lille tak for os, selvom vi har taget en omvej. Her kommer Walk, Don't Run, i specielt det vejr. Okay. Fra Nordic Film. Vi skal lige have lidt Elvis, hvis du er med. Noget hans tidlige Elvis. Syv om morgenen. Skal vi have nogle penge til noget? Ja, ja. Nej, jeg fik ikke penge. That's alright, mama. That's alright, mama. Just any way you
That's all right. That's all right. That's all right. Well, I said, that's all right. That's all right, but my hvad laver kvinder, inden de fik mobiltelefonen? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Keep on shining, shine on. Train, train, wait, wait. 64 en nordisk film. Ja, af helvede til. Nordtevær. fester her hvert år. Fantastisk. For os er der kun én ting at sige, vi går, det er ekstra nummer. Ekstra nummer. Ekstra nummer. Ah, det kommer helt bag på os. Så nu vi kan finde på noget at spille her til sidst. Så skidt, her kommer Chateau.
Tina Bakker, der lyder godt. At det var med den her, vi rigtig sluttede. Så har vi 1200, 89, 340. Good night, sweet friend. When it's time to go. Good night, sweetheart. What a time to go. I hate to leave you, but I really must leave. Good night, sweetheart. Good night. Good night, sweetheart. I hate to leave you, but I realize good night, sweetheart. Good night. Endnu en fantastisk aften på Glimters. Jeg føler trang til at takke nogle mennesker. Jeg vil gerne takke min far og mor, som har gjort det muligt for mig at stå her i dag. Jeg vil også takke min kone og fire børn, som har gjort det nødvendigt, at jeg skal stå her. Så jeg vil bare sige, kom godt hjem, hvis I skal hjem. Sov godt, hvis I skal sove. Det er så god fornøjelse. Tak for den gang. Good night. Tak for nu.